I dag er det Palmesøndag, og vi har haft vores første overnatning nede i båden i år. Og hvordan var det så? Det er koldt, ingen tvivl om det. Jeg tror, vi er nede på 4 grader om natten, men jeg tror, altså vi frøs ikke i nat. Vi lå i vores relativt gode soveposer. Så havde vi tøj på indunder, og så havde vi en hue på. Så jeg frøs overhovedet ikke. I morges, da vi stod op, der vil jeg så sige, at både det var forholdsvis koldt. Men vi fik lige ved tændt af varmeblæseren, og så var det til at holde til. Vi havde egentlig regnet med at sejle afsted i dag, men de lover relativt meget vind. Og så tænker vi, at det gider vi simpelthen ikke at sejle i den første dag på en ny sæson. Vi har ny stående rig på, og det skal vi lige have kigget igennem, ikke? Og se efter, om det er spændt ordentligt op, inden vi max belaster det. Så vi bruger dagen i dag på at gå rundt hernede på havnen, hygge os, og så tager vi afsted i morgen tidligt. Så har vi gået den korte tur fra Brøndby Havn og ned til Vallensbæk. Det må være Vallensbæks nordmole, hvis man kan sige det sådan, hvis Ishøj har sydmolen. Flot solskin, blæst, og livredderne de er i gang med at træne til årets nye sæson. Så det er forår. Jeg tror, de fryser mere, end vi gør. Det tror jeg faktisk også. Det ser koldt ud. Ej, det er mindst i gummibådene i dag, men alligevel. Det er en kold fornøjelse. Men så kan de også finde ud af at redde os, når det er dårligt vejr. Det handler om destinationen, men i lige så høj grad om rejsen dertil. Det handler om at udnytte båden mest muligt, men samtidig også have tid til at fordybe sig. Det handler om de øjeblikke, man ikke vil glemme, og så selvfølgelig de øjeblikke, man godt vil glemme. Det her er På tur med Klan. Godmorgen, så er det klokken 5, og det vil nogen jo nok synes er enormt tidligt at stå op i sin ferie, men det er jo den tid, vi normalt står op på, så for os er det jo sådan set, ja, det er ikke så slemt. Altså det er cirka her omkring, vi vil vågne normalt. Grunden til, at vi står så tidligt op i dag, det er fordi, vi har planer om at sejle langt. Vi vil op i Øresund og vi har ikke rigtig nogen endelig plan, hvor langt vi egentlig vil. Vi vil bare nordpå, og så ser vi, hvor langt vi kan komme. Lige i øjeblikket, der er der 1 grad udenfor. Og det mener du simpelthen ikke. Nå, så skal du til at tømme igen. Nu vil jeg lave for morgen lort. Jeg ved det godt. Jeg skal derud, hvor det er. Lige i øjeblikket, der er der 1 grad udenfor, og det er jo faktisk forholdsvis koldt. Men jeg har på intet tidspunkt frosset nat. Faktisk havde det en lille bitte smule for varmt, fordi jeg sover med sokker. Så når vi lige vågner, så tænder vi varmeblæseren på fuld drøn, og så er det faktisk så bliver det faktisk ret lækkert hernede. Nu har vi en del oprydning, der skal klares, før vi er søklar. Der er, hernede om læ, er vi i fuld gang, og så har vi et cockpit-telt, vi skal have pillet ned. Grunden til, at vi lader cockpit-teltet sidde på, og grunden til, at vi egentlig slår det op, det er faktisk, fordi de hjælper med at holde på varmen nede om læ. Det er ikke fordi, det er meget, vi sidder derude, men når det er op, så har vi ligesom lagt mærke til, at så holder det faktisk ret godt på varmen hernede. Så det er ret lækkert. Derfor bliver vi så også nødt til at slå det ned her fra morgenen af. Hvordan er det så at gøre båden sejlklar, når der kun er 1 grad? Det er koldt. Det er virkelig, virkelig koldt. Nu har vi taget alt sejltøjet på. Jeg har 4 lag, 4 lag bluser på, plus sejljakke. Så det er termotrøje,
Det er en t-shirt, det er en tyk trøje, og det er en fleece. Så har jeg termo, underbukser på, og mine sejlerbukser. Så har jeg 2 sæt sokker på, og mine gummistøvler på, og så har jeg mit sejltøj udenover. Og så har jeg derudover ikke 1 hue på, men 2 huer på. Så lige nu er det dejligt. Nu ser vi, når vi kommer ud i vinden. Jeg tror, det bliver koldt til at starte med, men lad os kaste los. Nu er solen stået op, og det er virkelig rart herude. Det er skønt at komme afsted igen efter de her, hvad bliver det? Ja, det er jo stort set et halvt år, hvor vi ikke har sejlet, og sådan er det jo. Så kan man ligesom mærke, at kroppen den trænger til det. Vi talte om det for lidt siden, at det er første gang, vi har sejlet, og det er så koldt. Jeg synes, det er fint, at vi udfordrer os selv lidt. Det er jo bare et spørgsmål. Jeg tror, det er et spørgsmål om bare at tage noget mere tøj på. Indtil videre er der ikke noget problem. Altså, jeg har lige været nede om læge og ordnet nogle ting, ikke? Og der synes jeg egentlig, der er ret varmt nede. Jeg har selvfølgelig også rigtig, rigtig meget tøj på. Indimellem så taler vi om, at vi ligesom bliver afklimatiseret. Og det vil sige, at jamen, den første dag, hvor man er ude i kulden, så fryser man rigtig meget. Man synes, det er helt utåligt. Den næste dag, så bliver det sådan lidt mere holdbart, og så begynder det egentlig at være normalt, at det er koldt. Det samme er det jo, når det er varmt. Så den første dag, man kommer et eller andet sted hen, så synes man, det er helt forfærdeligt varmt. Og så finder man ud af det normale. Mit bud er, når vi kommer hjem en gang om en uge, når vi kommer ind i vores lejlighed, så synes vi, at den er alt for varm. Det er meget normalt. Jeg tænker ikke, det er det store problem. Altså, vi har varmere bord, og der er altså relativt mange, der ligger i shelter. Og der er altså ikke noget varme. Der er et bål, men det er ikke derinde, hvor man sover. Og hvis de kan holde til det, så kan vi sikkert også godt holde til det. Nu er vi i hvert fald afsted. Og det er fedt at være herude. Det er skønt. Woohoo! Jeg er krøbet ned om lag, for det er rigtig koldt. Du kan se benene på Dennis, han står her. Jeg har været så sød, jeg har lavet en kop varm kakao til ham, og han har lige fået den ud på termokoppen. Så kan han hygge sig lidt med den og få en lille smule varme, fordi solen den er gået op bag skyerne, og det er bare køligt. Men det skal nok gå en kop varm kakao, og så tager jeg lige en lille varmer hernede, så jeg også bliver lidt varm, og så på et tidspunkt, så bytter vi lige, når vi kommer en smule op i Øresund, så han også kan lige få lov til at komme ned og få varmet kroppen op igen. Når vi skal afsted fra Brøndby, så skal vi jo altid syd om Amager for at komme op i Øresund, ikke? Og den tur syd om Amager, det er jo en lidt halvlang, trist tur.
Og derfor har jeg ligesom, inde i mit hoved, der har jeg ligesom, at når vi runder Dragør, jamen det er ligesom her eventyret, det starter. Nu er vi ude af bare transportsejladsen, og nu starter det reelle eventyr. Og så er det jo... Det er jo et sjovt sted at sejle, ikke? Altså, der er jo som regel fladt vand. Så er der ofte strøm, enten imod eller med. Og så sejler man ret tæt på land, så der er noget at kigge på. Plus der er absurd mange, skibe, der sejler herude. Nu gælder det bare om at komme mere nordpå. Jeg har fået... Sasha har lavet noget varm kakao til mig, så jeg ikke står og fryser ude. Man kan godt mærke, at det er en lille bitte smule koldt. Og Sasha er krøbet om læ og gået ned under i soveposen, ikke? Fordi det bider lidt. Men det er hyggeligt. Det er fedt at være afsted. Og alting fungerer indtil videre. Det er rigtig godt. Det er blevet lidt varmere. Solen er kommet frem, og lige så langsomt, så er det lidt bedre til at holde til herude. Vinden den er også drejet, så vi har lidt mere... Ja, den er lidt mere imod, men det er også sådan, som de har lovet, og så er den aftaget lidt. Vi har dog valgt at bibeholde et reb i, fordi vi kan se, at vores rig er lidt løs. Det er sådan, at vi har fået skiftet den stående rig hen over vinteren. Det er første tur, vi på den, eller ude med den. Og man kan bare se, at det giver sig lidt. Det vil det altid gøre. Så når vi lige kommer i havn, så skal den lige spændes et par omgange. Det har været en hurtig tur i dag. Vi er allerede oppe ved Ven. Vi har sejlet i 5 timer. Jeg synes, det plejer at tage lidt længere tid at komme herop. Men det gør ikke noget. Og så fortsætter vi lidt endnu.